Her er Rikke Saltos tegning så tegnet over, så den er parat til at lave direkte på stoffet. Vi arbejder langt tilbage og langt frem, og det giver en ro. Vi har tid til at fordybe os, vi har tid til at arbejde langsomt, vi har tid til at arbejde langsigtet. Vi kan tænke over, hvad der må vil være godt for fremtiden, og hvad vi så også skal lære af fortiden. Kirkelig kunst har jo en systue. Der broderer vi og syr nye tekstiler til kirkerummene, som ofte er tegnet af samtidskunstnere eller kunsthåndværkere og designere. Og vi reparerer også gamle tekstiler. Jeg synes, det er en kæmpe fornøjelse at få en gammel messehal ind. Måske er den snavset, måske er den slidt. Måske kan stoffet ikke længere, og vi kan flytte broderiet over på et nyt stykke stof. Men i hvert fald at få et gammelt stykke kunsthåndværk ind og få det sat i stand og værdsætte det store arbejde, som tidligere brodøser, vævere og skræddere har lavet, så vi ligesom kan bevare historien i kirkerne. En af vores kerneydelser er jo sådan set at sy nye messehaler til kirkerne, finde kunstnere og kunsthåndværkere, som kan tegne, og så kan vi omsætte det til tekstil og sy det. Det her, det er så den smukke messehale, vi har fået lavet til Vor Frelsers Kirke, og som stod klar, som vi ser den her, i 2014. Så vi er heldige nu snart at have haft den i 10 år i brug. Det kan man jo ikke se på det her vidunderlige træ, guldtræ, æbletræ, som det skal forestille, og som er designet af Rikke Salto, og som er udført af brodøse Lizzie Damgaard på Selskabet for Kirkelig Kunst. Jeg plejer at sige, at det er mit mesterstykke. Jeg er desværre ikke udlært svend, for det kan man ikke blive herhjemme i Danmark med altså få et svendebrev som brodøse. Men lige præcis den opgave, den plejer jeg at sige, det er nu er jeg også blevet broderimester, fordi det var så stor og krævende en opgave, hvor jeg ligesom nåede ud i grænsen af, hvad jeg kunne inden for guldbroderi, for det er sådan et tredimensionelt guldbroderi. Vi havde i Vor Frelsers Kirke ønsket en messehale, som var moderne i sit udtryk, men stadigvæk tro mod kirkens barokke udtryk og arkitektur. Og eftersom at det her ophøjede guldbroderi er en teknik, man har brugt netop i barokken, så er det jo fantastisk, at vores moderne messehale på den måde, hvad skal man sige, taler med den tid, den skal repræsentere, samtidig med, at den har et meget mere moderne snit. Messehaler, det er en rigtig stor del af den kunstneriske udsmykning i kirken. En levende del, som præsten jo bærer på, og derfor bliver det et tekstil, der bevæger sig, og man ser det smukke stof og spillet i farverne. Det er i messehale, Peter Carlsen har tegnet til Nivå Kirke. Og for dem, der ikke kender ham, han arbejder meget med papirklip. Det er jo det, han er mest kendt for. Og det har han så ført videre til messehalen. Det var hans første tekstilværk, så vidt jeg ved. Og det har han lavet i samarbejde med os. Han har spurgt os til råd, så vi har ligesom fulgt ham hele vejen. Vores arbejde som brodøser her, det er at fortolke og oversætte kunstnerens eller designerens tegning til tekstil. Og det er vores fornemmeste opgave, det er vi lever med vores kendskab og vores erfaring, og se, hvad der kan lade sig gøre, hvad der ikke kan lade sig gøre, hvad der skal laves om på tegning, for at det egner sig til det stof, der er valgt, til de teknikker, der er valgt. Om vi overhovedet kan bruge de teknikker eller det stof til den tegning, der er lavet, eller om kunstneren skal lave tegninger om, så at det kan tilpasse til stoffet eller omvendt. Vi er jo fortolkere, oversættere. De tekstiler, vi har i kirken, repræsenterer jo de forskellige tidsaldre, vi har. Og det håndværk, der ligger bag, hvis ikke vi passer på det, hvis ikke vi
bevarer det, så forsvinder det. Det er et meget, meget omfattende håndværk, og man når aldrig at blive fuldstændig færdig, fordi det er så specialiseret, de forskellige teknikker. Og kirkerne er fyldt med tekstiler, og det tænker man måske ikke over til daglig, men det er noget af det, som vi er rigtig gode til herinde. Det er at restaurere de gamle og lave nye. Der er alterdue, der er messehaler, der er forskellige slags kalkklæder og alt sådan noget. Tit sidder de og restaurerer tekstiler, vi har lavet for mange år siden herinde i Selskabet for Kirkelig Kunst. På den måde så følger vi, som om det var nogle små børn, følger vi dem, når de bliver voksne og gamle, og de skal noget nyt. Og det giver hele det her sted en meget særlig stemning. Vi kan fordybe os, og vi kan tænke over, hvad der mon vil være godt for fremtiden i mange, mange år frem. Samtidig med, at vores producer jo aldrig kan skynde sig, fordi hvis de gør det, så skal de pille det hele op. Så bliver det endnu mere langsommeligt. Så denne her omhu og omhyggelighed og kærlighed til de ting, der er, det synes jeg gør det her sted til noget ganske særligt. Man kan sige, at det er lidt anakronistisk, men man kan også sige, at det er på forkant. Fordi det er jo bæredygtighed, vi arbejder med også, ikke? Så på en måde tror jeg, at langsomheden kommer tilbage nu, og det kan kun være til glæde for kirkerne og for de fremtidige generationer.